type tennisbilleder, ting, barnerne og begynderspillere skal nok lære i løbet af den første sæson, den første år, når de spiller tennis, så de virkelig kan føle sig som, jeg har lært noget, og jeg er dygtigere end jeg var før, og jeg kan gå fremad med min tennisudvikling. Så, lad os lige starte med the basics. Motorcykel, hvad betyder det? Det betyder, at vi skifter greb fra forhånd til baghånd. Okay? Baghåndsstil nummer 1, og hvis I vil gerne gå i mere dybde i forhold til, hvad jeg snakker om nu. Jeg har en hele playlist på min channel, det er desværre på engelsk, men jeg går dybere i, hvad det betyder at holde greb på side 1, hvad det betyder at holde base knuckle og heel pad imellem side 1 og 2, men det er bare tennis 101, de fundamentale, og lige nu vi snakker bare, vi skifter greb fra forhånd til baghånd, forældre, træner, yngretræner, hjælpetræner, bare være opmærksom, men nogle gange, når vi ser motorcykel, så nogle børn glemmer det, og de gør det ikke. Nogle andre børn, de overdriver det alt for meget, og så de kommer det hele vejen tilbage til side nummer 8. Så pas lige på, at vi kan fra forhånd, side nummer 3, til baghånd, max, side nummer 1. Måske imellem 1 og 2, det er også fint nok. Så bare spå overdrivelse. Ja, sådan. Captain Hook, Captain Claw. Hvem er ham? Det er en Eastern forhånd greb, og det bruger vi primært på vores baghånd, det bruger vi primært på vores dollyhånd, så vi holder Captain Claw med vores dollyhånd, og så fuldstændig nye begynder, så holder de bare igennem med Captain Claw, og lærer de at slå baghånd med der side nummer 1 dominant hånd, og side nummer 3 venstre hånd dollyhånd. For mere adversære spiller, men stadigvæk det er i gang med den første sæson, eller den første år i tennis, så siger vi Captain Claw, og så tager vi pegefinger ud, og så glyder vi ned, ikke? Så vi har styr på grebet. Captain Claw med vores gode hånd, det skal vi ikke bruge for meget, fordi alle sporterne starter at være alt for vant til at slå bolden sådan der, og så når de starter at være lidt ældre, så bliver det forvirret over, okay, hvad er en forhånd for noget, og hvilken hånd skal være på bunden og catcher. Så hvis vi skal bruge den, så bruger vi det kun for starten af træning, måske for at lave nogle lege, nogle kontrolleje, hvor det kan føle sig, hvor de får noget succes. Men efter det, lad os sige, fra minitennis, fra U6 over, så højre hånd skal nok være på bunden, fordi ellers det bliver helt for forvirrende. Mindre end 6 år, mega små børn, 3 år, 4 år, 5 år, vi lærer tennis med 2 hænder på. Vi lærer tennis med vores gåhånd på toppen, dollyhånd på bunden, og så lærer de at trille bolden ned på hjørnet, og så lærer de at bruge kroppen som en enhed, som en unit, med begge hænder på catcher, fordi alle catcher er alt for tunge, og de starter at gøre mærkelige ting, for at prøve at sende bolden over nat eller til morgen derovre. Så vi skal virkelig være opmærksomme med de små 3 år, 4 år, 5 år, så bruger vi 2 hænder, og når de skal skifte til baghånd, så skal de faktisk bytte hænderne. Og jeg ved det godt, det er lidt ubehageligt, det er lidt ukomfortabelt, men altså, hvis vi skal trille bolden frem og tilbage med marmor ude i huset, så det er fint nok, hvis de triller 5 minutter med forhåndssild og 5 minutter med bagsild, ikke? Og så måske de kan kaste også nogle bolde. Videre. Chicken wings. Hvad er chicken wings? Chicken wings, det er vores elbow i klar position, og det betyder bare, at vi holder afstand imellem overkroppen og elbowen og armen. God gamle Vic Braden. Credit til ham. Credit til Great Base. Credit til Steve Smith. Det er ikke mine ting. Det er bare, jeg stjæler bare. Okay? Jeg oversætter på dansk, og så jeg simplificerer, og jeg sætter noget dumt, som fjolle tegn, eller whatever, eller billeder i denne slides. Men informationen kommer ikke fra mig, det kommer fra nogle giants i tennis. Okay? Men hvis vi holder chicken wings, vi holder plads nok for at få en basketball igennem albuen, og så drejer vi, så catcherhovedet bliver lukket i forhold til grunnsle,
og så hvis vi holder på en flugtning, og vi holder chicken wing, så catcherhovedet bliver ret vinkel, og så går vi ikke. Eller, right? Og det er mega svært at slå med topspin, hvis vores catcher ligger sådan her. Chicken wings, mandatory, og det er sjovt, og barnet griner altid, hver gang jeg siger chicken wings, så det var men de husker det. Eller forhåbentlig husker de det. Skateboardet. Hvad er skateboardet? Det betyder bare, at vi skal blive silence. Vi skal blive silence på serv. Vi skal blive silence på grundslæt. Og vi snakker om begynderhold. Begynderhold, de lærer neutralstilling. De lærer neutralstilling på serven også. Vi snakker ikke om open stance og alle mulige andre. Det er den første sæson, de kommer til tennis. Så, de står silence. Og det er nemt, og de husker det skateboardet. Fordi hvis vi siger fra den ene side af banen, lille Salma, og hun står og slår til bolden sådan her. Okay, Salma, skateboardet. Og så husker hun at gå silence. Okay, forhåbentlig husker jeg det. Men det er bare nogle billeder, hvor de får lov at memorisere for den følelse at stå på skateboard, og så klikker det. Muligvis. Pistolfinger, triggerfinger. Ikke nogen voldsomt, det var en trigger. Det er en vandpistol, han er. Så, no stress. Pegefinger på toppen, det betyder, at vi er det der, op på toppen, og det der skal jeg ikke ske. Jeg kan mig tættere på. Nej. Ja. 3 fingre. Finger. Tommelfinger. Pegefinger. Så hvis vi så går sådan her, som en hammer, så tipper vi fuldstændig styr på catcher. Eller badmintonspillere, de kommer altid til tennis. Sådan der. Nej. Okay, det fungerer ikke lige så snart, det kan man lave bold. Så, tommelfinger ned, pegefinger op, på serven, på forhånd, på baghånd, en hands baghånd, 2 hænders baghånd, pegefinger altid på toppen. Så, og hvis jeg så får sige noget, det går sådan her, så jeg siger, pistolfinger, triggerfinger, så gør de, fum. De fleste gange de gør det. Nogle gange skal jeg komme tættere på, og så fikse det. Muren på flugtninger. Det betyder, at når vi drejer, og nu viser jeg med bagsiden, så jeg drejer, jeg holder min chicken wing, jeg skifter greb, strækker armen, og så jeg laver en mur med catcher. Jeg er klar, det er en væg. Og så derfor, så skal jeg bare stætte frem. Det er det samme på forhåndssiden. Jeg drejer, jeg laver en mur, jeg holder det fremad, og så klapper jeg hænderne. Pas på, at nogle gange, når vi siger muren, så spillerne starter at dreje. Ja, jeg laver en mur. Er det ikke en mur? Her. Ja, men det er alt for langt tilbage. Så vi skal lige huske og sige, ja, det er rigtigt, det er en mur, men det skal nok være en mur foran dig. Og vi er en masse gode altså i forhold til, okay, de må ikke tage catchen for langt tilbage på flugtninger. Så det er bare der, mur foran dig med chicken wing, og så stå frem og klap hænderne. Det er muren. Kom så. Det er en dinosaur. Hvad laver en dinosaur? En dinosaur er lær, og så der står skrid fremad, og så holder vi balance med hovedet over vores venstre ben på en form flugtning. Og selvfølgelig på bagsiden, så drejer vi, og så tager vi en dinosaurskrid ind med højre ben. Og det betyder ikke, at det skal være tomt. Fordi nogle gange, når vi siger dinosaurskrid, så bare man starter at gøre. Det skal ikke være. Det er bare drej og step frem med balance frem. Så prøv at visualisere en dinosaur, der step frem. Yes, det var flugtninger. Nu snakker vi om grundslæt. Og vi husker, at vi var på skateboard, ikke? Vi var på skateboard, og det næste step er bænken. Så jeg står på bænken, i god balance, athletic position. Okay, pas lige på, at bænken ligger ikke her, og det ligger ikke her. Okay, det er ned i knæene, op med ryggen. Det er min bænk. Og igen, Vic Braden og Olsen, men virkelig med en bænk hernede. Gå ned, rå bænken med numsen, og så kom op og slå. Det er en fundamental del af grundslæt, at vi skal gå fra ned til op. Det skal komme fra ned til op, for at svinge bolden, for at svinge catcheren og slå bolden med tospen. Mandatory. Det er no way around it. Okay? Så, ned med numsen, ned med benene, ned på bænken.
Så er vi i spejlen. Kontaktpunkt på forhåndssiden. Jeg er her. Jeg er her. Jeg er blevet semi-open lige nu, og jeg gør der. Det er min spejl. Extended. Min håndled er extended. Jeg holder der. Jeg holder der. Jeg holder her. Jeg er en spejl på. Det er stadigvæk der. Og så svinger jeg. Jeg starter herop. Jeg går ned. Jeg svinger. Jeg er en spejl. Jeg starter herop. Så svinger jeg. Så er jeg en spejl hele vejen igennem. Vi snakker om begynderhold. De skal ikke gøre nogen vildt lag and snap, nogle mærkelige sindssyge ting. Nej. Lige nu, det er bare hold den fast. Hold styr på spejlen. Hold styr på chickering. Skub den ned. Og bust den op. That's it. Okay? Men lige vær opmærksom med, især når de starter fra lille hundeposition, så de skal ikke gøre lille hund, sådan der. Nej. Der. Okay? Og så derfra svinger vi fra ned til op. Eller fra her, ned og slå. Ned og slå, som faktisk spejlen. Det er vigtigt også på bounce. Vi har spejlen på venstre hånd. Venstre hånd. Der. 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 Jeg har ikke tabt den i spejlen. Det der, det er at være fast fra start til slutning. Okay? Check. Så igen. Pop. Pop. På grunse. Det er mandatory. Og. Lille hund. Håndflade. Lægger ned. Ned. Så siger jeg hej til lille hund. Ned med catcher. Ned med spejlen. Ned med bænken. Bare til side. Slå. Og kontaktpunkt. Brush. Don't scoop. Hvad betyder det? Det betyder, når vi rammer bolden. Okay? Ja, vi kommer fra ned til op. Ja, vi kommer fra ned til op med en lukket catcherhold. Og det betyder, når vi rammer bolden, så skal vi ikke scoop. Så det der skal ikke ske. Okay? Bolden skal komme over nettet på grund af compression og abrasion. Okay? Så faktisk, når vi rammer bolden på kontakten, nu kommer jeg til det på, ikke? Så vi er på vores sweet spot, så bolden går i må catcher, og så fordi catcher går så hurtigt fra ned til op, så det bliver compressed, og så med abrasion så går så roterer det videre. Okay, så den er yucky følelse, når vi rammer bolden med topspin, det skal de nok lære i løbet af den første sæson. Fordi ellers, de kan ikke rigtig spille frem og tilbage, de kan ikke rigtig slå bolden hårdt, fordi lige så snart de prøver at slå bolden med lidt mere fart, med lidt mere karakter på, så blæser det bare væk. Så, fra starten af, lad os lige prøve at lære topspin også, og den er busted kontakt, hvor vi buster bolden i stedet for at være en scoop pads. Jeg håber det giver mening. Måske er det lidt forvirrende, men bare vær opmærksom, at når de rammer bolden, så er selvfølgelig catcherholdet skal være ret vinkel. Måske vi kan også visualisere catcheren bare et par grader lukket, så de går ind med denne side her først, og så slår de videre. Jeg håber det hjælper. Og okay, den næste progression, det er måske for den anden halvdel af sæson, eller for den anden sæson, de er med, hvor de starter ikke fra lille hundeposition, de starter herop, okay? Og så fra herop, som er en rollercoaster, som er rutsjebanen, så gør de fra her, ned og slå. Okay? Og selvfølgelig så får vi denne flot bogstav C-pærelse med catcher, som stopper ikke ned på bunden, så det ikke drej ned, og så kører vi. Nej, det er en del, eller som er rutsjebanen. Drej, ned og slå. Jeg har min chickering på, ned og slå. Jeg håber det giver mening. Og jeg håber det er en billede, børnene og begynderspillere kan holde fast til. For den svinger jeg i min catcher. Rutsjebane. Ned og slå. Ikke? Golfspiller. Afslutning. På forhånd. På baghånd. På serven. Nej, det er bare for sjovt. Det er kun for grusle. Det er kun for grusle, og vi slutter med begge hænder på. Okay, så vi slår med, vi drejer med 2. Vi slår med 1. Så klapper vi hænderne, og slutter vi med 2. Hvorfor gør vi det?
så vores venstre hånd står ikke i vejen. Okay, så vi laver et rotere med kroppen sammen. Og på det mere avancerede spiller, så kan vi tænke, yes, jeg rammer bolden, og så jeg tager min venstre arm væk, så jeg stopper min venstre side af kroppen, så jeg kan gå endnu hurtigere med min højre side, og så når jeg er færdig med passen, så griber jeg hånd med min venstre hånd, med min dårlige hånd. I vil se til sidst, det er en flot billede med Roger, som slutter sådan der, med begge hænder på. Han plejer at gøre det hver gang, når han er færdig, når han varmer op. Sammen på bagensiden, ned og slå, snap med hoftene, drej med hoftene, drej med hælen, okay, stabil med hovedet, i god balance, op som en godt spil. Boom. Videre med serven. Serven, vi holder catcher som en hammer. Hammergreb, forangreb, bagensgreb, imellem de to der, fra sild 3, sild 1, så er vi sild nummer 2, ikke? Sild nummer 2, som en hammer, opmærksomhed på håndled. Det er lige. Det er ligesom, vi har en lille bakke herover. Okay, det er, hvis det er en lille smule flekst, i stedet for at være extended med spejlen. Så hold håndled lige. Det skal være passive fra starten af. I vil se, når vi snakker om serven. Så det der, det bliver bare fast. Og vi holder hammer, og så går vi videre derfra. Okay, så det er ikke nogen håndled leg, imens vi gør det. Fordi ellers kommer vi tilbage til vores pandekage pizza position. Det skal vi ikke. Så, hammergreb lige, og så som vi rammer en som med vores side og catch. Nem nok, surfeknatter, den dreng herovre, han arbejder videre. Glas vand. En bold. Jeg holder bolden som en glas vand, når jeg kaster bolden op på serven. Hvorfor gør jeg det? Fordi jeg er kun denne joint her. Jeg kaster bolden op fra skolen, opad. Hvis jeg holder bolden sådan her, og hvis jeg holder bolden sådan her, så jeg er hånden, jeg er elbowen, og jeg er skulderen. Så jeg er alt for mange variables, når jeg kaster bolden op. I stedet for, så holder jeg et glas vand, lille smule nælle, strækker jeg armen, og så jeg kommer fra lommen, op til giraffen, langsomt. Hvorfor tager vi glas vand op til giraffen? Fordi hvis vi går for hurtigt, så giraffen bliver bange. Og det skal vi ikke. Okay, så vi går langsomt op til giraffen, og så, når vi kommer på øjenniveau, så spreder vi fingrene som en lille blomst. Ikke? Eller, det er ligesom en release. Yes, så kan vi gribe bolden. Ja, har I været? En glas vand? Salutposition. Kontrolpunkt nummer 1, checkpoint nummer 1 på serven, som en soldat, self-explanatory. Vi holder salutposition. Ja, væk fra hovedet. Den længere væk fra hovedet, den bedste, den der. Så kaster vi bolden op, og så går vi videre til telefonen. Men, for vi gør det, så skal vi rære hår. Det er lidt synd for mig, fordi jeg ikke så mange hår tilbage. Og barnet griner hver gang, jeg skal forklare, at jeg skal rære hår fra salut til telefon. Men måske det hjælper dem at huske, hvad de skal med catcher, så de kommer fra salut, rærer de hår, og så kommer vi til telefonposition. Telefonposition er måske lidt mærkeligt, men det er den første sted, hvor vi starter med serven. Fordi vi er silens, vi er ret vinkel i måneden, vores album er lige under skulder, 90 grader imellem armen og kroppen. Catcherbunden peger fremad, min håndled er fuldstændig flad. Catcherholdet, som I kan se, er nede. Det står ikke sådan der. Det er lige ved siden af, måske en lille smule nede. Og så fra her går vi videre til kæmpen. Vi giver en high five til en kæmp. Så starter vi med denne pronationpause. Igen, jeg gør ingenting med min håndled. Jeg starter på nær med skulder og med armen. Ulle. Og så efter jeg giver high five til kæmpen, guess what? Jeg vil kigge på ur. Og igen, som I kan se, jeg har gjort ingenting med min håndled. Og så derfra vil jeg slutte ned i lommen. Det var checkpoints på serven. Er vi med? Jeg håber, vi er stadigvæk med. Og jeg ved det godt, det er langsomt og det er kedeligt, men altså, hvis vi laver de
fundamentalt 20 billeder, så vi er godt på vej. Nu, vi er færdige med de billeder. Vi skal lige nørde op, og I finder alle disse slides i beskrivelsen af videoen. Nede på bunden, så finder I en link, åbn op link, og så kan I finde slides og se i meget værre definition, end I kan se nu, hvad vi snakker om. Men igen, hurtigt vi går igennem, vi har snakket om alle de billeder, det er bare for at vise, at det er ikke mystisk. Det er ikke nogen ting, jeg lige made up, ikke? Det er nogle high speed, frame by frame billeder, og så vi har motorcykel, hvor ham der skifter grej, og rammer flygten med tårhænder på. Vi har chicken wing, kyllingvinger deroppe, jeg ved det godt, det er ikke mega tydeligt, men igen, beskrivelse, I finder video, I finder slides, og så går vi videre derfra. Muren med Grigor Dimitrov. Yes, catcher er ret vinkel på kontaktpunkt. Også på flygtninger, det ligger ikke sådan der. Nu sker det følelse, som der ligger sådan der, det gør det ikke. Det er ret vinkel. Dines afskred. Der. Vi rammer bolden før vi går ned med fødderne. Igen, det kunne også være endnu værre, hvis det holder balance endnu længere frem. Men igen, det var for at vise de fokuspunkter, vi lærer til spillerne. Grundslag. Nu går vi. God gamle Roger, legende. Han holder spejlet, og I vil sige, at han har denne hånd, det er extended. Han holder chicken wing væk fra kroppen. Album med afstand fra overkroppen. Motorcykel, Djokovic, the GOAT. Han skifter greb fra forhånd til baghånd. Og han gør det ret fint. Okay. Skateboardet. Det er en semi-open skateboardet. Så er vi bænken. Og bænken her. Kan I sige virkelig gå ned med bænken. Ned med numsen, ned med det hele. Han siger hej til lille hunden. Hernede. Okay, hvis I zoomer ind, så I vil se, at catcheren ligger fuld on. Ned. Skub den ned med håndfladen, ned med catcher. Og så på kontaktpunkt, catcher ligger sådan her. Okay. Der. Det er nogle minimal variationer. Men igen, vi gør ikke sådan der. Vi boster bolden op her, og så er han slutter som en golfspiller. Med begge hænder på. Okay. Det ser flot ud. Roger. Okay. Vis jer forældre fra en ung, lille barn. Jeg er allerede finder ud af som nogle tilfælde, hvor barnerne siger, Federers spil var highlights, okay? Bare hvordan han svinger catcher, hvordan han flytter fødderne, og de lærer bare, imens de kigger. Det er vanvittigt, okay? Så hvis I finder nogle spillere som Federer eller som Alcaraz, bare sæt dem på fjernsyn, og jeg lover, at nogle gange barnerne lærer bare ting sådan der, imens de kigger. Det er sindssygt. Og så Andy Roddick. Okay, det er ikke den pæneste server, men det går stærkt. Det går vildt stærkt. Okay, han står på skateboardet. Han holder bare som en glas vand. Soldat, salutposition. Her. Han tillægger telefon. Og jeg ved det godt, det ser ikke ud som min telefonposition. Fordi, guess what? Når jeg gør det, når jeg viser til kamera herover, jeg er i balance. Mine skulder er lige, og jeg starter herover. Når han gør det, og han rammer en 210 km per time søvn, okay, så skal vi gå skulder over skulder, okay, så han ligger herop med skuldrene, og så selvfølgelig telefonposition ser anderledes ud. Anderledes. Ja, anderledes. Something like that. Men, det er stadigvæk her, okay, det er bare fordi vi har skiftet, hvordan vi står med skuldrene. High five til kampen, pop, og så kigger han på ur. Igen, jeg ved det godt, det var lidt langt, det var for langt, det jeg forventede, men jeg håber det giver mening, og hvis jeg har spørgsmål, please, skriv til mig, skriv i kommentar, send mig en e-mail, send mig en besked, ring til mig, og så snakker vi om det der, men jeg håber det hjælper med de 20 billeder, så spillerne kan virkelig skyrocket deres udvikling i løbet af første sæson, i løbet af første år, så de kan føle sig som de har lært noget. Tak fordi I kigger, og vi ses. Ha' det godt.